Hej, velkommen til Ringgangsagenterne. I dag skal en tur med Vaclav ud at køre. Vaclav, han er i gang ude i en børnehave ude i Glostrup. Der har vi noget maling, som er blevet malet af nogle børn og nogle pædagoger, som skal afrenses på nogle fliser. Så det er hans opgave i dag, den kæmper han lidt med. Så jeg synes, I kan følge med. Det bliver rigtig spændende. Vores gode medarbejder Vaclav havde været lidt for hurtig i dag og nået at vaske det meste af det væk. Hi, my name is Vaclav, and I'm sorry to being so fast. Men det så nogenlunde sådan her ud, inden han gik i gang. Velkommen til Ringgangsagenterne. I dag skal I med en tur med Vaclav ud at køre. Vaclav, han er i gang ude i en børnehave i Glostrup. Glostrup Kommune har skrevet til at... Sådan lidt af kedelig af det lille lort. Skal prøve noget andet, så prøver vi noget helt andet. Ja. Hej, velkommen til Ringgangsagenterne. I dag bliver en rigtig spændende dag. Vi skal ud og køre, så følg med.